laver du? Jeg skal sy. Altså det har jeg Kan du så få lite skönt? Nu ska vi börja färga. Hej piger. Hej. Godt. Hej. Hej. God aften. God aften. Jeg tænkte på, om du kunne fortælle lidt om processen her. Hvad har din inspiration været? Og hvordan har du det i kroppen lige nu? Lige nu føler jeg, at det går lidt langsomt. Men det er mest fordi, at stemningen ovenpå, den er lidt... Den er så god, at jeg kan koncentrere mig. Det kender jeg i hvert fald godt. Det kan være, at vi lige skulle gå sammen op og overraske dem ovenpå. Kom med. Her går vi lige forbi Olivia. Hej, hej. Okay, hvor mange skridt kan du tage? Nej, pas på. Okay. Go! 3. Det var 3. Jamen, så er det jo ikke så sejt. Jo, det er lige så sejt. Hvor mange blev? Det er virkelig mange. Hvad hvis jeg river kalenderet af? Fordi du er så stærk. Jeg drømte i nat, at jeg blev venner med en lille landsbymus. Så lille her. En ægte mus. En ægte lille landsbymus. Og jeg ved ikke hvorfor, men i min drøm hed det en landsbymus. Ja. Og vi gav hinanden kindkys. No. Ja. Og så lige læsekys til sidst, fordi det kunne bare man godt det. Så tog vi i lufthavnen. Det er Irmas vlog. Logga. Fucking ved stemning heroppe. Er det vlog? Det her, det er vores show. Og det her er vores model. Tak. Det er rigtig presset, vi har lidt Nå. klar, vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Shit. Vi er gået for mange venner. Jeg så godt, der var lidt dårlig stemning. Der er lidt. Jeg kan slet ikke I står også lige lidt langt fra hinanden. Jeg skal lige ned og have noget kaffe, tror jeg. Ja, lige til at hælde lidt varmt kaffe. Ja, du gad faktisk slet ikke være her, vel? Ja. Vi skal til afterski party i Helsingør. Cheers. Cheers for måttet. And a good day and a good night. Chokolade. Okay. Til. Se, man kan godt se min rynker. Kan man det? Stille skunderrynker. Ja. Det er sgu da rynker, ikke? Det er surrealistiske rynker. Jeg arbejder så hårdt. Det kan måske være nydeligt. Okay. Jeg kan se lidt høj. Ser du där vid ögonen? Ja.
packat ihop allt här.